Hej alle sammen og velkommen til den her video. Så i dag og de næste par dage skal jeg filme en What I Eat in a Week. Og det her bliver en meget realistisk video, fordi at jeg går på efterskole. Jeg kommer til at filme alle mine måltider, altså morgenmad, frokost og aftensmad. Og så samtidig også alle mine små mellemmåltider, hvis du lige spiser nogle nudler eller noget slik eller et eller andet. Fordi jeg går jo på efterskole, så min kost er nok en del anderledes, end hvis jeg boede hjemme hos mine forældre. Men jeg håber, at I vil nyde den her video, og så synes jeg egentlig bare, at vi skal til at komme i gang. Så allerede her til at starte med, så kan jeg sige, at jeg har ikke fået noget morgenmad i dag. Det har jeg ikke, fordi at jeg orkede det ikke. Jeg var sindssygt træt, så jeg stod ikke op. På min skole, jeg går på ure efter skole, der er morgenmad obligatorisk. Så det vil sige, at man får fravær, hvis ikke man møder op til det. Det er lidt nederen. Men for mig, der smutter morgenmaden sgu ret ofte. Og det gør, at en stor del af min fravær, det er faktisk på grund af morgenmad. Hvilket er lidt åndssvagt. Men jeg orker ikke morgenmad, og jeg har ikke rigtig brug for det. Så yeah. Til gengæld sørger jeg så for at få drukket en masse vand sådan imellem morgenmad og frokost, sådan så jeg ikke går kold inden frokost. Men jeg klokken er lidt i 11 her nu, og jeg skal faktisk op og have frokost lige om lidt, så jeg er også ved at være en del sulten. Nu har vi fået frokost, og det er noget bulgur og noget hønsesalat og noget tærte og salat, så det er mega lækkert. Nu spiser jeg en bolle med ost og ketchup. I dag til aftensmad får vi noget pasta og noget salat og så sådan en sovs-agtig med sådan noget kylling og noget grønt i. Vi har lige spist aftensmad, og det var en fin nok aftensmad. Det var ikke sådan vildt godt, men det var meget lækkert. Det var bare fordi, det smagte ikke så meget, selvom det egentlig så sådan ud. Jeg er blevet fint nok mæt. Jeg er lidt træt i dag. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg tror det er fordi solen skinner sindssygt meget, og det er bare mega godt vejr, så man bliver sådan træt i hovedet. Men jeg tror, vi skal i svømmehallen snart. Og så ved jeg ikke, om jeg spiser noget efter det. Det gør jeg nok ikke, men ellers så ses vi i morgen. Godmorgen. Jeg er lige vågnet for sådan noget 5 minutter siden, og klokken den er altså 5 minutter i 11. Vi har læseferie i den her uge og de næste uger frem, fordi at vi stopper desværre snart på efterskolen. Så derfor så orkede jeg heller ikke stoppe til morgenmad i dag, så jeg har ikke spist nogen morgenmad. Men til gengæld så skal vi op og have frokost her om 5 minutter. I dag er der noget rugbrød med noget tunmus, tror jeg det var, noget forskelligt kød, og så er der kartofler og salat. Nu skal jeg sammen med Siggy og Rune cykle en tur til Skårup, hvor der ligger sådan en superbrug, hvor vi kan købe noget mad ind til de næste par uger. Eller hvor lang tid det nu holder, det vi køber. Vi lige kommer tilbage fra Skåb, og jeg har købt røv meget ind. Altså, det plejer jeg overhovedet ikke at gøre. Så jeg tænkte, at jeg sådan der vil vise jer, hvad jeg har købt. Og mit hår fucking er den lige nu. Først har jeg købt nogle chokoladekiks, fordi at de var ret billige. Jeg tror, de koster 10 kroner eller sådan noget. Og de er bare mega smarte at have liggende, og de holder i ret lang tid. Så har jeg købt et kilo pære bananskyr, fordi at det er mega lækkert at have stående. Og mega smart, hvis man har brug for en mellemmåltid. Eller for eksempel i weekenden, der er det også mega rart at have yoghurt, fordi at der får man ikke noget frokost, medmindre man går op til morgenmad og laver en frokost. Så har jeg købt 4 appelsiner. En plade lys chokolade. 3 pakker yum-yum-nudler, en pakke Choco Pops, 2 pakker med sondlerlig is, fordi det er så varmt for tiden, og så er det mega luksus at have nogle is på frys. Og så til sidst så har jeg købt en Nutella, og det er sådan en fake Nutella, det er sådan noget nødepålæg-kaløj. Og grunden til, at jeg har købt så meget ind, det er fordi, at jeg har sagt til mig selv, at vi har en måned tilbage på efterskolen, og derfor så skal det være den mest luksus måned overhovedet. Så derfor har jeg bare købt en masse ting, men normalt så har jeg altså overhovedet ikke så meget her liggende på skolen. Til aftensmad der fik vi tortillas, og nu spiser jeg lige sådan en her godnat chokoladekiks. Til frokost i dag, der får vi noget fine pålæg og noget leverpostej og noget forskelligt salat og så videre.
I dag til aftensmad er der nogle kartofler og noget salat og noget hakkebøf. Lige nu der sidder vi og ser Paradise og spiser sådan lolly is. Og jeg dør på fredag. Hvorfor? Vi skal til eksamen. Jeg skal først op på mandag, så det er meget rart. Godmorgen. Klokken er lige nu sådan lidt over 10 eller sådan noget. Og vi skal spise frokost om en time. Jeg er lige vågnet. Så har jeg lige smurt en knækbrødsmad med Nutella. Og Louisa, hun sidder og spiser en fin stang. Til aftensmad i dag har vi fået noget pulled pork burger og noget kartoffelsalat. Lige nu er klokken lidt over 10, og vi sidder og spiser noget skyr. Det er god olie. Godmorgen, jeg er lige vågnet, og igen har jeg ikke fået noget morgenmad her i dag. Fordi at hvis det her skulle være en realistisk video, så skulle jeg ikke tage til morgenmad. Fordi jeg tager aldrig til morgenmad, så ja. Men klokken er lige 11, og jeg vil smutte op og spise frokost nu. I dag til frokost er der noget leverpostej, og noget kødpålæg, og noget coleslaw, og sådan et blandet salat. Tusind tak fordi I så med i den her video. Jeg håber virkelig nød den, og jeg håber I synes det var spændende at se hvad jeg spiser på en uge på efterskole. Hvis I vil have flere videoer i fremtiden med what I eat in a week, så må I meget gerne like den her video. Så bliver den nok desværre ikke på efterskolen, eftersom jeg snart stopper desværre. Men hvis I vil have flere madvideoer osv., må I meget gerne like videoen. Og ellers må I godt skrive ned i kommentarboksen, hvad for nogle videoer I godt kunne tænke jer at se. Og ellers er der ikke så meget andet at sige, end vi forhåbentlig ses meget snart igen. Hej hej!